Det er altid spændende at få nye venner. Det er rigtig hyggeligt. Så starter du med at trampe med højre ben, venstre ben, hænderne frem. Så har du højre ben, venstre ben, hænderne frem. Så siger du... Har du en kæreste? Det er jeg. Det er jeg. Det er jeg. Det er jeg. Bare der klik over alt. For de her børn. Hver giv telt. De har fået og styre. Hvis man holder en udenfor, kan man... Martin